Tomatsæsonen er i fuld gang, og en af de ting, som de fleste af os vi arbejder på, det er jo at finde den bedst mulige opbinding af vores tomater, så at den kan holde hele vores sæson. Jeg har prøvet det hele. Jeg har prøvet bambuspinden, og det var for mit vedkommende ikke godt nok. De var for tynde, og jeg oplevede oven i købet af, at nogle af dem knækkede. Jeg har prøvet tenterpæle i kombination med snore, og det har været effektivt, hvis jeg har haft meget tunge planter med mange tunge bøftomater på. Og så har jeg prøvet alverdens snore, og jeg må sige, at julesnor dur ikke så meget hos mig i hvert fald. Jeg har oplevet et par gange, at de har knækket. Men det, som jeg har gjort i år, og som jeg synes har været en rigtig god investering, det er, at jeg har købt det, der hedder tomatkroge. Tomatkroge er sådan en metalbøjle som den her, som du kan hænge oppe i din wire, og du kan se dem hernede bag mig. Jeg har rigtig mange af dem i år. På den her metalbøjle er der kvejlet noget rigtig god kraftig nylonsnor op omkring. Hensigten med den her bøjle, det er, at når tomaten den i kronen når helt op til her omkring, hvor bøjlen er, så vil det betyde, at jeg kan sænke min tomat ved simpelthen at give den noget ekstra snor, så tomaten går lidt i knæ. Man skal være lidt forsigtig, når man gør det, og det kan også godt være, at man skal få skubbe måden, at planten den ligesom hænger lidt på. Men når du gør det, så giver du faktisk din plante mulighed for at gro en ny krone oppe i toppen, og dermed også lave endnu flere klaser. Så nogle kroge som dem her, dem kan du købe online. Der er både danske og udenlandske sider, som sælger de her tomatkroge. Og skal jeg lige se her, jeg kan lige så godt lige hænge den tilbage op, mens vi snakker. Kommer der, sådan der. Jeg sætter også tomatsnoren ned under planten, når jeg sætter den i jorden. Det betyder, at jeg skal ikke begynde at binde snoren fast til stænglen på tomaten og komme til at eventuelt at lave slidskader. Jeg har i alt omkring 180 planter kørende, og skulle du investere i nogle tomatkroge, så er det bare ind online og finde nogle gode nogle af dem. Held og lykke med dine tomater.